Mangler din hund energi og pleje? Men hvis din hund får vuffe, så kan den løbe, stå på 2 ben, lege, give pote, hoppe, give knuckles, og selv ejeren bliver glad. Ej, nu skal vi heller ikke fjolle. Men vi lover dig god og sund mad til din hund. Vuff, vuff, guf til din vuff.